Nu kan du købe Susanne Biers anmelderroste En Chance Til. Hvad fanden er det? Hold en kendelse! Jeg har taget ham. Jeg har taget deres barn. Det er perfekt, der er brudt. Han er ikke død. Hvor er han så henne? Nu dør han om, så tager jeg livet af mig. Se En Chance Til på DVD, Blu-ray eller digitalt.